Det ligner en normal ting, men det er det faktisk ikke. Det er dig, der står for den her. Hvad er det for et apparat, vi står med der? Det er en Honda CBR 600, der er blevet bygget om til el, så den kører i gadeklassen. Det er, PT, verdens hurtigste i sin klasse. Det er lidt sjovt, for oprindeligt satte jeg 48 volts rekorden for gademotorcykler på den samme cykel. Nu har jeg så bare valgt at opgradere den til 180 volt i stedet for. Og lige nu, planen var, at den skulle kunne konkurrere med benzinmotorcyklerne, men desværre så giver min controller ikke al den kraft, den skal. Så lige nu, der kører jeg har kvalificeret mig blandt benzinmotorcyklerne, men jeg ligger ikke til at vinde, desværre. Hvordan har den gjort sig fortjent til den der klassifikation som verdens hurtigste, du nævnte lige for lidt siden? Jamen det er fordi NEDRA, National Electric Drag Race Association, som er en amerikansk forening, som står for alt, hvad der har med elektrisk drag race at gøre. De har forskellige klasser, man kører ind i, hvad enten det er en gademotorcykel eller en bil eller hvordan. Og så hvilke volt du kører efter, så kan du sætte rekorder i forskellige klasser inden for forskellige. Og for at sætte den rekord, der kræver det, at du kan køre 2 gange, altså sætte 2 tider, der er relativt tæt på hinanden, og som er hurtigere end den rekord, der er sat tidligere. Og det har du gjort rent faktisk? Ja, det gjorde jeg i går. Der fik jeg den anden tid, men i dag skulle jeg meget gerne sætte en, der er lidt tættere på den hurtigste tid, jeg har sat, eller en hurtigere tid, fordi så, hvis de ligger inden for 1%, så er det den højeste tid, der tæller. Okay. Så det satser jeg lidt på. Tillykke med det. Altså. Jo tak, jo tak. Det er jo en begivenhed, så. Ja, det er som sagt det er nummer 2 verdensrekord på den cykel. Og så har jeg jo en Guinness verdensrekord også på min invalideknallert. Så det er lidt forskellige ting. Guinness verdensrekord er en overall rekord, hvor det her det er meget specifikt verdensrekorder i forskellige klasser. Nu er den jo meget pakket ind, men kan du ikke prøve at vise mig eller fortælle lidt om nogle af de mest markante features, der er med jo, sådan en? Altså? Sagtens. Du kan lige skimme det hernede. Der kan du se bunden af batterikassen. Den fylder sådan cirka det her og vejer 28 kilo. Og den er på 180 volt og kan aflades med 2000 ampere. Lige nu, fordi controlleren, som ligger herinde i, der trækker jeg kun omkring 800 ampere. Og planen var, at den skulle have trukket 1200, men controlleren vil simpelthen ikke levere mere. Men det er noget, du kan ordne på et eller andet tidspunkt? Ja, når jeg får en ordentlig røvfuld penge. Fordi producenten af den her controller kan ikke lave noget, der er kraftigere end det, der er. Så for at gøre, jeg kan få en 1000 amperes controller, altså så vil jeg hente 200-300 ampere, hvis den overholder, hvad den lover. Den koster på den anden side 20.000, eller jeg kan købe en, der kan levere 2000 ampere, som jeg er sikker på virker, og den koster omkring 35.000. Det er den samme, som vi bruger i elbilen, så det ved vi virker. Men altså en controller, det er den, der doserer strømmen gradvist, og sådan, når man speeder op for speederen, så at der ikke bare er fuld power ligesom at tænde for en kontakt, men at det sker i trit med håndtaget. Lige præcis. Det er ledet mellem gashåndtaget og motoren. Det er ligesom på en fjernstyret bil, der har vi en fartregulator. Hvis man oversætter de der ampere til hestekræfter, hvad har den her så? Jamen jeg har haft den på rullefelt med en controller, der kun gav 700 ampere. Der havde jeg 110 heste på baghjulet og jeg tror, det var 250 Newtonmeter. Den her controller er den samme, som jeg har i min elbil herhenne. Den havde på rullefelt med en mindre batteripark, og der lagde den 120 heste og 350 Newtonmeter. Det ved at den her controller kan, så den har formentlig omkring 130 heste. Hvad hedder den der batteriteknologi for dem, der ikke ved det? Ja, det er LiPo. Det er rent faktisk lithiumpolymer. Lithiumpolymer. Det er præcis de samme batterier, eller ikke helt præcis de samme, men det er den samme batteriteknologi og de samme fysiske celler, som man bruger i fjernstyrede biler og helikoptere. Vi har bare fået udviklet nogle specielle, sådan, så de kan trække noget, der hedder 100C. Det er, hvor mange ampere du kan aflade i forhold til kapaciteten i batteriet. Og hvor den anden dragbike, Super Competition cyklen, den kører med nogle, der er 2 år gamle. Der er C-værdien omkring, vi har trukket, jeg tror 66C, hvor de nye her, der kan vi trække 100. Så teknologien går lynende hurtigt. Det er et spørgsmål om, hvor hurtigt den kan levere effekten. Ja, og det er simpelthen, ampererne, det er lige med, hvor meget moment vi har. Voltene, det styrer, hvor mange heste man har, meget firkantet sagt. Og vi har nogle
begrænsninger i, altså jo flere ampere vi smider i motoren, jo større tab har vi også. Men som tommelfinger, vi kører en tommelfingerregel, der hedder for hver kilowatt, for hver kilowatt, det svarer til 1 hest. Selvom det egentlig er 1,6, men så fordi effektiviteten falder, så svarer det nogenlunde til 1 hest per kilowatt. Og en vigtig parameter, det er, som du er inde på, det er altså, hvor hurtigt den kan levere strømmen. Så ja, lige den der skala, du nævnte fra 60 til 100. Ja, fra 60 til 100 C. Ja. Og hvor for eksempel i min elbil, der har jeg en C-værdi på 3, så skal jeg have bare en meget større batteripark for at opnå den samme effekt. Yes. Men så har den over en længere distance til gengæld. Men din næste hurdle, det er så et løb her i eftermiddag, hvor du skal se, om du kan... Ja, der skal jeg se, om jeg kan forbedre den tid, jeg har sat, eller lave en tilsvarende. Men samtidig så er det også en konkurrence, det er jo en finale, så jeg skal gøre det så godt, som jeg overhovedet kan, for at se, om jeg kan slå nogle benzinmotorcykler. Det kunne være sjovt. Lige nu ligger jeg nummer 7, og det kunne være sjovt at ende som nummer 5 for eksempel, eller sådan noget i den stil. Hvilket måske ikke er helt umuligt, fordi cyklen har kørt hurtigere, men vi har vi er lidt begrænset af temperaturerne på batterierne og sådan noget, for vi skal helst køre så mange gange i træk for at sætte rigtig hurtige tider, og den mulighed har vi ikke her. Så vi har den stående om natten med varme på og sådan noget, men det er det bedste, vi kan gøre. Okay. Vi er ikke optimale forhold her. Yes. Tak skal du have. Er der noget, du har lyst til at tilføje? Nej, det er fint. Okay.